Snestorm. En julekalender på 24 afsnit af Martha Skov. Det her er så 12. december, der er 12 dage til jul. Maja brugte lang tid med at forsone sig med, at hun nu skulle dele sin grotte med to andre væsener. En stor hvid hund og en grønhåret dreng. Drengen var mest irriterende. Det værste var, når han sagde sine spørgsmål, som om han allerede kendte svaret på dem. Maja bandede ham langt væk. Hvorfor skulle han også lede efter hende? Hvorfor kunne han ikke bare have ladet hende være fred? Maja vidste godt, det var en latterlig tankegang. Hun var sikkert bare træt. De var løbet tør for mad om morgenen, og pindsvinet havde ikke vist sig. Hvis de ikke snart kom ud af grotten, ville de dø af sult. Rejtjen, hvor lidt hun end ville indrømme det, var deres eneste håb. Han kunne vise dem vej til dronningen, og hun kunne tage sig af det. Maja var helt sikker på, at den plan ville lykkes. Tankerne løb i ring, da Maja gik alene ned igennem grotten. Pludselig i fodtrin fik hende til at vende sig om og stønnede indvendigt, da hun så den grønhårede dreng komme løbende. Hun havde ikke brug for mere selvtilfredshed lige nu. Han stoppede forpustet op og støttede sig til sine knæ, imens han hev efter vejret. Snestormen er over, prustede han og rettede sig op med en stønne. Maja så opgivende på ham. Hvordan kunne han være i så dårlig form? Han var ganske tynd og spinkel, så måske var det det. Så lad os gå tilbage, sagde hun bare og gik afsted uden at vente på ham. Han fulgte selvfølgelig hurtigt efter. Men efter de havde gået i 5 minutter, opdagede hun, hvor langt hun faktisk var gået. Og han havde løbet hele den vej, tænkte hun forbløffet. De store var i løb, og alligevel tog det dem 10 minutter at komme frem. Tænk, at grotten er så stor, tænkte Maja, men de tanker var hurtigt væk. Foran hende var snemuren væk. Der var gravet et stort hul i væggen, og hun vendte sig mod Rejtjen. Har du gravet det her? Spurgte hun ivrigt, og Rejtjen tøvede. Ja, det var nu mest Lopis, sagde han, og Maja så sig hurtigt omkring. Lopis var ingen sted at se. Han var nok allerede ude. Lidt efter stod hun derude og så sig omkring. Stilheden var dominerende og lagde sig som et tungt tæppe over hele skoven. Hun trak vejret dybt gennem næsen og åndede ud med et stort smil. Luften var frisk og fuld af granduft. Rejtjen rømmede sig bag hende. Jeg tænkte på, om du ville tage med hjem hos mig, der er sådan lidt varmere, spurgte han stille og pillede ved sine fingre. Hun udregnede hurtigt en for- og imod-liste og kom frem til, at der helt klart var nogle fordele ved at tage med ham, i stedet for at blive den kolde, klamme grotte. Et hurtigt nik, og Rejtjen åndede lettet op. Lopis sprang frem fra nogle træer og rullede rundt i sneen med tungen ud i munden. Han lovrød med halen og hoppede op på benene. De skulle til at gå, men Maja kom i sidste øjeblik i tanke om noget. Hun skyndte sig tilbage til grotten og gravede i granet og hævde sin krystal frem. Hun havde ikke haft tid til at undersøge den, men hun ville ikke efterlade den. Hun lagde den ned i en lomme i nederdelen og gik tilbage til de andre. Lidt efter gik de mod Rejtjens hjem med Rejtjen i spidsen. Majas arm var i sin vante plads over Lopis ryg. Himlen var stadig fri for skyer, og solen skinnede på sneen, der dækkede jorden i et tykt lag. Snart kom de til en lille lysning, der var så tom, som noget kunne være. Maja så tvivlende på Rejtjen, der var stoppet op. Bor du her? Spurgte hun, og så på ham med et løftet øjenbryn. Lopis snusede rundt omkring træerne i lysningen, og mente det samme som Maja ifølge næsens rynker. Ja, det er lige herovre, sagde Rejtjen og ignorerede hendes blik. Han skridtede hen over lysningen og viste dem en slank sten lidt højere end Rejtjen. Han fumlede efter et eller andet i sine lommer og slog sig på panden. Åh nej, den glemte jeg jo, mumlede han og bankede sig på panden med en knytnæv. Maja stillede sig ved siden af ham. Hvad har du glemt? Spurgte hun, og han drejede hovedet mod hende med et ryg med et forbavset udtryk. Min krystal selvfølgelig, sagde han, afbrød sig selv. Nå nej, du har jo glemt det. Jeg har glemt min krystal derinde. Han pegede ind i stenen. Maja så tvivlende på ham, men sukkede så. Det lød underligt, at nogen ville bo i en sten, men hvad vidste hun om den her verden? Hun kunne jo ikke huske noget. En krystal, sagde Maja tænksomt. Hun ledte allerede sit tøj og fandt hurtigt sin krystal. Hun rakte den til Rejtjen, der stirrede på hende med åben mund. Han tog forsigtigt imod den og lagde den næsten ærbødigt på stenen. Stenen rystede, og langsomt sank en del af det ned, så der kom en åbning. Rejtjen dirigerede Maja og Lopis ind, hvorefter han tog krystallen og smuttede ind, lige inden den lukkede. De stod på et lille udhæng, og så langt Maja så ned, var der en snirklet trappe. Rejtjen sendte hende et lille smil og begyndte at gå ned ad trappen. Lopis snusede nysgerrigt til trappen, før han sprang ned ad den. Maja smilede for sig selv og fulgte efter.
Det var så 12. december. Hvis du gerne vil læse flere historier, så gå ind på martha.skov.dk.